Kan pist holde naturen ren? Det er det, der står på en spildvandssæk. Og det skal vi huske at tænke over. Så når vi holder på en campingplads og lukker vand ud fra håndvasken i køkkenet, eller på toilettet, eller fra brusebunden for den sags skyld, så skal vi huske at sætte noget under, der opfanger vores vand. Nogle vælger at bruge sådan en spildvandslunge, som man så sætter ind og sætter op i afløbet. Og når den så er fuld, så tager man den simpelthen, og på nogle af dem kan man sætte den på heroppe i enden, og så bærer man den over og tømmer den ud på campingpladsen der, hvor man skal tømme den her slags spildvand ud. En anden mulighed, hvis du ikke vil bære på den, det er jo sådan en tank her, hvor du skruer låget af, kigger på, der sidder afløbet hernede, kan du se, og så render direkte ned i. Og så holder du øje med den, når den er ved at være fuld, så skruer du låget på, og så har du den fordel ved den her, at der er hjul under, så kan du lige trille den over og tømme den ud, der hvor du skal tømme den ud.